Ja, altså jeg har gået i terapi i 4 år hos en almindelig terapeut, hvis man kan sige det sådan. Øhm, og, og det er bare noget helt andet at gå i TFT-terapi, fordi at, altså, jeg synes bare, det er fantastisk, hvordan det kan vende ens verden op og ned. Altså, når man går ind ad døren, så kan man nærmest ikke være i min egen krop. Og når jeg går ud af døren, så føler jeg mig bare helt afslappet. Og bare, så er jeg bare.